Hejsa og velkommen til min tutorial om tage, eller slags tag. Nu skal I se på sagerne. Det er det tag, jeg gerne vil vise for jer, hvordan man bygger. Taget i sig selv er mega nemt at bygge. Der er ingen problemer overhovedet. Og det kan bruges på mange forskellige måder. Du kan lave det meget højt eller meget lavere end det her, hvor du egentlig bare kører derfra og derop til, i stedet for helt tak længere op. Godt nok. Skal I prøve at se, hvad jeg har brugt taget nu på. For eksempel den her bygning, hvor taget det går rimelig langt op, men ikke helt op. Hvilket jeg synes ser rigtig godt ud, at det ikke er helt op i en spids, men er sådan relativt tæt på. Og så har vi de her lidt mere flade tage hernede på den her bygning. Se her. Den er stadig lidt høj, men ikke så høj, som den kan blive. Godt. Lad os prøve at se, om vi kan finde ud af at bygge det her tag, så I kan se, hvordan det foregår. Ja. Lad os starte. Først vi skal gøre, det er at sætte noget træ, eller hvad I nu lige har af materialer. Så vi kan på den her måde, så vi kan bygge fundamentet af taget. Sådan der. Det næste vi skal gøre er at sætte noget inde bagved herinde, som for eksempel sandstone i mit tilfælde. Der og ja. Kan I se resultatet her? Det ligner meget godt det andet her. Godt nok. Det næste jeg vil gøre, det er at jeg vil sætte nogle trappetrin her, og det samme over i den anden side. Og så vil jeg sætte noget træ her henad. Jeg bygger ikke taget helt færdigt, men jeg bygger bare, så I kan se, hvordan det er, at selve det her, det skal være. Så vil jeg sætte dem op af her, og en helt over, og så der. Og så er det ellers bare at bygge dem henad. På den her måde. Flot placeret, det må jeg sige. Godt nok. Så når vi til den anden side nu. Og der gør vi det samme. Lige sætter nogle planker henad her. Og ellers så kører vi bare afsted. Sådan der. Den samme hele vejen op. Sådan der. Og så kan du jo så vælge at lave dem, så de rækker langt ud, eller måske bare en tak ud, eller slet ikke have dem til at rage ud. Jeg foretrækker selv, at de rager lidt ud, som en tak. Sådan der. Se. Men det er op til en selv. Så vil jeg sætte tag henad her. Jeg plejer at bruge glowstone. Af den simple grund af, at det giver en god belysning inde i selve huset. Men det er op til en selv. Så når vi kommer herind, så vil jeg måske lige sætte et par stykker træ her. Ellers glowstone her. Og det ligner meget det andet hus. Det ligner rent faktisk på en rigtig andet hus. Godt nok. Det var sådan man bygger, i hvert fald gavlen på taget. Så kan man jo selv vælge, om der måske skal være et eller andet vinduesting noget her. Eller om man vil bygge det i forskellige højder, ligesom her. Eller på den her måde måske, når man drejer taget. Det er op til en selv. Det er kun fantasien, der sætter grænser der. Jamen, jeg håber, I kan bruge ideen til et godt tag. Og lad mig endelig vide, hvis der er nogle problemer.